Mit navn er Carsten Lindblad, og jeg er centermanager her i Kolding Storcenter, som jo er en del af Danske Shoppingcenter. Jeg synes, det var snedigt af Scanview, at de gav os mulighed for at lave sådan en lille appetizer. For vi havde sådan en lille forret, hvor vi prøvede et system af. Det er jo, jeg oplever ikke ret ofte, at man kan få lov at få noget på prøve, eller få en dyb indsigt i noget, inden man køber det. Der er mange gange det her, det er jo nogle gange det, der holder en tilbage fra at investere i den slags ting. Det er jo, at man sådan kan blive i tvivl. Kommer der de effekter ud af det? Er det salgsgas? Er det og så videre? Det fik vi så lige lov til at smage lidt her. Det var i hvert fald for mig udslagsgivende for, at vi ligesom tænkte, så tør jeg godt at gå med det her, fordi der var tydelige effekter. Systemet fungerede, der var god service på det, vi fik det etableret, smertefrit og nemt, og det fungerede. Den rådgivning, vi er jo i gang med at få den nu, om hvordan vi kan udnytte det, systemet kan, der er vi jo ikke i nærheden af. Jeg tror, vi har brugt måske 5 eller 10% af den viden, der ligger i systemet. Der får vi jo rådgivning nu, hvordan kan man ligesom komme til at bruge det her meget mere konkret i dagligdagen. Scanview har også leveret, kan man sige, systemer til andre steder, som vi gerne vil sammenligne os med. Kolleger, konkurrenter, hvor der er meget trafik, lufthavne, hvad ved jeg, parkeringshuse. Der er vi jo på den der rejse med konstant at gøre tiltag til at gøre shopping nemmere. Og en af de ting, der kan gøre det nemmere, det er jo, at man ikke skal køre rundt i en parkeringsplads forvirret i en halv time for at finde en plads. Det tror vi, kunderne sætter pris på, og det er ikke alene noget, vi tror, vi er også noget, vi er i dialog med kunderne om, hvad kan gøre oplevelsen bedre. Og bedre er ikke kun nemmere, det er også hurtigere, og det er mere praktisk, kan man sige. Så det ved vi, kunderne sætter pris på. Så vi er egentlig længe eftersøgt at få det her element sat ind i det, vi i branchen kalder kunderejsen. Og så er det altså nemt. Du har sådan et P-system, hvor du lige ved, jeg kører lige derhen, der er 18 ledige, og så er det nemt, og så er det overstået. Og det er klart, et så avanceret system, som jeg betragter det her som med de teknologiske muligheder, der ligger i det fremadrettet, så kan man godt sidde og blive varm på, hvilke informationer man kunne få ud af sådan et system. Altså jeg tror, at helt enkelt, for eksempel, hvor kommer kunderne fra? Det har vi ikke haft mulighed for at vide før. Nu er vi jo i stand til at sidde og sige helt præcist, på hvilke dage, hvornår er kunderne, og hvordan parkerer de. Vi ved jo mange sådan nogenlunde, der kommer per bil, for nu kender vi antallet af parkeringer. Før i tiden var det noget, man sådan sad og gættede lidt om, hvor mange parkanter har vi. Nu ved vi præcis, hvor mange parkanter vi har. Ja, altså det er altid, i min verden, så er det altid nemt at starte noget op. Enhver kan bygge noget nyt, gøre noget nyt. Det, der er det svære, det er at drifte noget. Få styr på det i dagligdagen, få de effekter, de fordele ud af det, man skal have. Og der er vi jo først ved at komme til nu, hvor vi i samarbejde med Scanview skal ved at stille sigtet ind på, hvordan får vi så driftet det her bedst muligt. Så jeg ser altså meget store fordele i det.